Velkommen til Powerstow. Mit navn er Martin Vestergaard, og jeg er ejerleder. Jeg startede Powerstow i 2003. Jeg startede med at lave bagagebånd, som gør livet meget lettere for bagageportørerne i lufthavnen, hvor at man bringer bagagen ind i lastrummet på flyene, og derved gør livet lettere for dem. Så i stedet for, at der skal sidde tre mand og skubbe bagagen mellem hinanden, så bliver det rullet på gulvet ind i flyveren. Altså, vi har hele tiden arbejdet med arbejdsmiljø og effektivisering, som har været nøgleordet eller den røde tråd igennem det, og fortsat med de produkter, vi arbejder med. Vi besluttede at forsøge os med det amerikanske marked omkring 2010. Fik vi så fat i American Airlines, og de ville gerne prøve det af. Så spurgte de, de ville gerne have, at vi havde produktion i USA. Så de spurgte, hvor stor ordre der skulle være for, at vi ville starte op. Og jeg sagde 25 enheder, og så bestilte 27, og så var vi i gang. Og i dag er det vores største marked, der udgør 75% af vores omsætning. Altså det der driver mig, det er forholdet til kunderne og at løse de udfordringer, de er med. Og måske endda nogle gange kan være på forkant med de udfordringer, der er. En dygtig ejerleder i min verden er dem, som lytter til kunden og producerer det, man de forventer, og at der er en god samklang mellem. Altså det er ret simpelt fra min side. Lyt til de kunder, man har, eller de kunder, man gerne vil betjene. Jeg synes, det er det, der driver værket som ejerleder.